Og velkommen tilbage. Vi har en lytter igennem. Hej. Der er en anden virkelighed. Der er en anden virkelighed. Jeg var der, Astrid. Jeg var der. Jeg tror desværre, vi bliver nødt til at gå videre til næste lytter. Nej, du må ikke lide på. Det er mig, Jacob. Jacob Skipper. Hvem er det, jeg taler med? Kan du slet ikke huske mig? Jeg kender din søster Ida. Og jeg ved, hvorfor hun forsvandt. Hvem er det, jeg taler med? Det, du kalder overtro, det er virkeligt. Det hele står i bogen. Vi bliver nødt til at mødes. Hvem er det? Jeg var der. Jeg så, da de forsvandt. Hvad ved du mig? Nu ved jeg, hvad der skete dengang. Hallo? Få ham på igen. Få ham på igen. Jeg skulle ikke afbryde. Nej, ring ham op igen. Hvad fanden? Ring ham op igen. Ring ham op igen! Thank you.